Endelig kan vi sige velkommen til vores podcast, som er for pårørende til misbrugere. Hvis du har prøvet på nogen måde at stå på sidelinjen og se til, at en du holder af er forsvundet væk i et misbrug, så er vi lige her for at fortælle dig, at du ikke er alene. I 2021 startede Cecilie og jeg på socialrådgiveruddannelsen sammen, hvor vi hurtigt fandt hinanden i, at vi begge to har børn, og hvor vi senere fandt ud af, at vi faktisk også begge to er pårørende til en misbruger. Selvom vi har haft to vidt forskellige forløb, fandt vi ud af, at vi havde mange af de samme følelser angående det at være ensom og ikke have nogen at snakke med og føle sig isoleret. Og vi tænkte, at der måtte være andre derude, der stod med samme problemstilling, som vi har gjort. Og derfor vil vi meget gerne starte den her podcast, som kommer til at hedde På Sidelinjen, netop fordi man kommer til at stoppe med at være hovedpersonen i sit eget liv. Vi vil i løbet af podcasten dykke ned i de forskellige problematikker og udfordringer, vi har stået overfor igennem vores forløb med en misbruger. Vi vil derfor komme ind på blandt andet, hvor ensomt det er føles for os, hvordan vi endte med at blive medafhængige, og hvordan vi tillærte os adfærd og vaner. Undervejs vil vi invitere forskellige gæster ind til en snak om blandt andet underretning, hvordan det er at være barn af misbruger, og høre, om en misbruger tænker på sine pårørende undervejs. For at I kan lære os at kende, og I ved, hvad vi taler ud fra, vil de første afsnit komme til at handle om hver vores personlige historie. Så hvis I sidder med nogle spørgsmål eller nogle emner, I gerne vil have, vi tager op, så skriv endelig en besked til os på enten Facebook eller Instagram under navnet På Sidelinjen, og så tager vi det op i en af følgende afsnit. Velkommen til På Sidelinjen.